Dag og velkommen. Kender I det, at hvis man sidder ude på en strand i en varm sommer, og man kigger ud over vandet, så sidder man og forestiller sig, hvordan ens verden, hvordan verden ser ud, når man bare sidder og kigger ud over vandet, og så tænker man bare lidt over, hvad er der på den anden side af havet. Det var så noget, som Nora Ravn hun oplevede, inden hun rejste med sin onkel. Og det er jo så det som Troldmandsæsen 2 handler om, hvor de tager ud på en meget stor rejse, som vil ændre det hele i hendes liv. Efter Valkyrie og Nora fik de tre krystaller, som kunne skabe Ravnerok tilbage fra den onde troldmand Alsin, besluttede Valkyrie sig for at skjule krystallerne, så de ikke skulle falde i de forkerte hænder igen. Men han ville besøge de nordiske guder først, som skulle afgøre, hvad der skulle ske med dem. Han tog Nora med på regnbuebroen, Bifrost og hele vejen til Asgård, hvor de i starten blev betragtet som forrædere, da guderne troede, de ville skabe Ragnarok. Men da Valgita fik forklaret sig til Odin og de andre guder, blev han og Nora betragtet som venner. Valgita og Nora tilbød sig den tjeneste at bringe krystallerne i sikkerhed, så de var de eneste, som vidste, hvor de var gemt. Odin og de andre guder tog imod deres tilbud og sendte dem tilbage til Midgård, hvor vi i dag kalder jorden, men advarede dem om, at der var sikkert var nogen, som ville få ramt på dem, så de kunne få krystallerne. Da Valgita og Nora vendte tilbage til deres egen verden, besluttede Valgita sig for, at han og Nora skulle ud til udlandet og skjule krystallerne, så ingen skulle kunne finde dem. På den tidspunkt mødte de en ung mand, som hed Hans Nord, som øvede sig i at skyde pile. Han var væbner for sin far, Ole Nord, som var inde ved en by, som ikke lå særlig langt væk derfra, hvor de stod. Nora fik en godt øje til Hans, da hun syntes, han virkelig var venlig og hjælpsom til at føre dem til hans far. Valgita lagde godt nok mærke til det, at Nora fik et første øjekast på Hans, og det bekymrede ham. Valgita fik mødt Hans far, Ole, og aftalte, at han og nogle andre riddere, som hun kunne finde, skulle med ham og Nora med til Island, hvor turen så sluttede i Sydamerika. Det lykkedes for Ole at finde to ekstra ridder, Kjeld og Johan, og en skib med en besætning, som skulle føre dem til Island og så hente dem igen ved Sydamerika. De kom først til Island, hvor Valgita og Nora gemte deres første krystal, efter de havde kæmpet mod de døde vikingerskeletter, som mystisk vis blev genoplevet. Valgita var slet ikke i tvivl om, at de var blevet forfulgt af en, som også kunne benytte magien, da de døde ikke kunne genopleve sig selv. Men dog lagde han også mærke til, at Nora og Hans blev mere og mere tilknyttet til hinanden, da Nora var venlig til at hjælpe Hans til, når han skulle køre rundt med deres ting, og så snakkede de også en hel del sammen. Da de kom over Island til Grønland, lykkedes det for Valgita at få en skibskaptajn, som kunne sejle dem videre til Canada. Men under deres sejltur, så blev de ramt af en havlstorm, hvor havlerne var lige så store som kæmpe kugler. Ole Nord mistede livet af en havl, da han forsøgte at få skibet ud af havlstormen for at redde de andre. Det tog meget hårdt på Hans, da han havde mistet sin eneste familie, og Nora fik ondt af ham. Mens Ole blev begravet, fik Valgita og Nora skjult den næste krystal, da de ankom til Canada. Da den anden krystal blev glemt, så sagde Valgita til Nora, at han ikke skulle lige tale med Hans, så længe han var nede i kulkælderen. Nora mente ellers, at Hans havde brug for støtte, da han havde mistet sin far, men imod sin vilje, så gjorde hun det, som der blev sagt. Så siden de var i Canada, har Hans prøvet at få kontakt med Nora, som ignorerede ham, efter hun fik besked på at Valgita, at hun skulle ignorere ham. En tidspunkt gik hun alene i en skov, så hun kunne få ro i sine tanker, hvor hun mødte Odins to ravne, Hugi og Munin. De fortalte hende, at hun skulle være forberedt på sin fremtid, da hun var på vej af en sti, som kunne ændre hendes liv for evigt. Nora fik ikke så meget ud af det, men hun tog det til sig. Da Valgita, Nora, Hans og de to andre riddere kom på besøg af en indianerlejr, hvor de blev tilbudt husly, kom der en mystisk troldkvinde, som havde jagtet Valgita, Nora og de andre siden Island. Hun hed Farani og var en jætteheks, som var sendt af Loke og skulle bringe krystallerne tilbage, så hun kunne skabe Ragnarok,
Idianerne prøvede at bekæmpe imod hende, men havde ikke så meget held som Valgitta havde. Da de fik ram på Farani og begravede hende, tog de videre til Amerika, hvor Hans og Knorov endelig fik talt sammen igen, efter de ikke havde snakket med hinanden, da Hans far døde. Nora og Hans begyndte at få følelser for hinanden, da de havde en god kemi imellem dem, hvilket det ikke passede Valgitta ind, så han fik dem fjernet fra hinanden, mens Nora fortvivlet spekulerede over, hvad der gik af ham. Under deres rejse blev den anden ridder, Kjeld, dræbt, hvor den ridder, Johan, fortalte, at der har været indianerangreb og dræbte Kjeld. Men Valgitta tvivlede på Johan, og da han ikke troede på den historie, som de fik at vide. Nora fik så et tidspunkt at vide, hvorfor Valgitta var imod, at Nora og han snakkede sammen. Valgitta fortalte Nora, at når han så hende og hans hygge med hinanden, mindede det ham om dengang hans søster blev gift med en ridder. Og så var han bange for at miste Nora på samme måde, som han havde mistet sin søster. Nora beroligede ham og sagde, at hun på ingen nogen måde ville holde ham udenfor. På den betingelse af, at Valgitta ikke holder hende ude, ligesom han gjorde ved sin søster. Valgitta var ikke meget for tanken. Men i en tidspunkt fik Nora og Hans erklæret deres kærlighed til hinanden, da de fik sagt deres følelser til hinanden. Men så blev de angrebet af ridderen Johan, som hele tiden har arbejdet for Farani. Han var sat til at gøre hendes arbejde færdig, hvis hun skulle fejle. Men han fejlede også, da han blev slået ud af Valgitta og blev til sidst dræbt af Hans. Videre på deres rejse, så var der kun tre tilbage, hvor de fortsatte deres rejse til Amerika, hvor de skjulte den sidste krystal. Og så tog de videre til Sydamerika, hvor de blev hentet af det samme skib, som satte dem af ved Island. Da de var på vej hjem til Danmark på deres skib, og troede ikke, at der skulle ske mere, støttede de ind på en kvinde, som stod på en klippeform. Og Rannis krop var genopstået fra de døde, hvor det var Loke, som styrede hendes krop, så han kunne få ramt på Valgitta og Nora. Valgitta og Nora prøvede ivrigt at bekæmpe mod Loke, men nyttesløst. Da Valgitta ikke kunne gøre mere, mistede Nora sin kontrol over magien, da hun var bange for at miste dem, som hun holdt af. Så hun tog selv kampen op mod Loke, hvor hun til sidst fik ramt på ham. Men da det skete, fik hun en syn af en fremtid. Et syn, som viste, at hun ville opleve vrede og frygt, mens nogle ravne skreg i baggrunden. Det gjorde hende så utryg, at hun fortalte om sin syn til Valgitta, som delte hendes bekymring. Efter de kom hjem til Danmark, så tilbød Nora Hans, at han kunne flytte ind til hendes forældre, hvor hendes far Jakob kunne lære om at blive til et ridder, mens Nora kunne træne videre som troldkvinde hos sin onkel. Hans tog imod tilbuddet. Efter den tur, så fik Nora fundet sit livs kærlighed og lovede Valgitta, at hun ikke ville holde ham udenfor, hvis han gjorde det samme. Selvom Valgitta fik det svært med at affinde sig i, at Nora og Hans havde en stor kærlighed til hinanden. Ja, det var så Troldmenæsen 2, de tre krystaller. Men selve historien om Nora Ravn, den slutter ikke nu her, fordi den er lige godt begyndt. Så hvis I vil høre noget mere om hende, så følg med til næste gang. Ha' det godt ude.